Hvorvidt harmoniserede standarder er noget, man som producent bør kigge nærmere på, er selvfølgeligvis op til den enkelte maskinproducent. I det her indlæg vil jeg argumentere lidt for og lidt imod brugen af standarder. Men vent lige lidt. Sagde jeg, at jeg ville argumentere imod brugen af standarder? Ja, det gjorde jeg faktisk. I det her indlæg, der taler jeg nemlig rent ud af posen og med firmabrillerne på. Jeg hedder Ruben Hansen, og jeg er indehaver af virksomheden Daltech. Hvorvidt man bør bruge harmoniserede standarder, når man bygger og sælger maskiner, tror jeg står klart for de fleste er en rigtig god idé. Men nogen tøver måske lidt. Andre synes, det er besværligt eller dyrt, og i visse tilfælde et komplet spild af tid. Og det er jeg helt enig i. Hvis standarder de skal give mening at implementere, så er der nødt til at være et bevisligt positivt forhold mellem cost-benefit. Der er jo ingen grund til at være urealistiske. Og der skal selvfølgeligvis være rigtig god mening for en virksomhed i at bruge tiden og energien på at sætte sig ind i standarder, der kan være vanskelige at forstå. Men der er ikke noget omkring det her, der er sort og hvidt, og der er ufattelig mange nuancer. Så hvornår kan det måske ikke svare sig at begynde at kigge på standarder? Jo, en del af mine kunder laver maskiner, som de har bygget i 20 år uden væsentlige ændringer. Der har aldrig været problemer med dem, og i det tilfælde vil jeg ikke anbefale at begynde at kigge på standarder. CE-mærkning af maskiner er jo teoretisk, og i den her verden, der er der ikke noget, der slår erfaring. De maskiner, der falder i den her kategori, de er testet gennem masser af år, og de har kørt et uendeligt antal timer uden problemer. Så man er jo nok nødt til at konkludere, at hvis der skulle være sket noget med de her maskiner, ja, så var det nok allerede sket. Derfor mener jeg ikke, at det giver mening at begynde at kigge i standarder på den her type maskine. Er man i tvivl om maskinen opfylder nuværende krav i maskindirektivet, eller om der er foretaget en risikovurdering, ja, så giver det selvfølgeligvis rigtig god mening at opdatere sit tekniske dossier, hvis man har en maskinserie, der er så gammel. Der, hvor det giver bedst mening at kigge på standarder, vil være på specielle maskiner, og især nye maskiner. Her er vi også i mere ukendt territorie, og vi ved alle, at teori og praksis kan være to ret så uforenelige størrelser. Jeg tør også godt argumentere for, at der er visse produkter, hvor jeg mener, at det giver ekstra god mening at kigge på standarderne. Det gælder især produkter, hvor risikoen for person- eller materiel skade er stor. For at nævne et par eksempler, kunne det være produkter, hvor der er risiko for nedstyrtning af personale. Det betyder platforme, stiger, trapper, gelænder osv. Her er der nogle rigtig gode og faktisk også ret enkle standarder med udførlige mål med mere, der dækker disse ting fuldt ud. Et andet eksempel på produkter, hvor det giver ekstra god mening at kigge i standarder, det er løftegrej. Det vil sige løfteåg, sjekler, stropper osv. Løftegrej er egentlig en del af maskindirektivet, men igennem årenes løb har brugerne, importører og forhandlere taget standarden til sig i en sådan grad, at det som producent kan være ekstremt svært at sælge sit produkt, hvis det ikke overholder den standard, der knytter sig til det. På den anden side, når det gælder helt nye maskiner, giver det også rigtig god mening at sætte sig ind i, hvilke standarder, der dækker maskinen. Det er ikke sikkert, at man efterfølgende vil anvende dem, men man bør som det mindste foretage en vurdering af relevansen. Fordelene ved at bruge standarder handler jo primært om ansvar. Hvis du overholder en given standard på dit produkt, så vil det være standarden, der oppebærer ansvaret, hvis uheld skulle være ude. Så frem du selvfølgeligvis har overholdt alle punkterne i standarderne. En af de ting, jeg af og til bliver spurgt om, det er, om man kan nøjes med at overholde visse punkter i en standard. Det kan man for så vidt godt, men det har ikke rigtig nogen værdi, da hele standarden skal overholdes for, at det kan gøre sig gældende på et produkt. Hvis du nu sidder med spørgsmål omkring standarder, eller vil vide mere om, hvilke standarder, der måske egner sig til dit produkt, så gå ind på min hjemmeside daltech.dk, hvor du har mulighed for at læse mere om emnet. Du har også mulighed for herinde at komme i kontakt med mig direkte med de spørgsmål, du måtte have. Tak fordi du kiggede med.